Her på det næste nummer. Jeg kan bede jer om alle sammen, hvis man lige slår jeres lommelygte til, smid mobilen op i luften, så kommer det til at se så sejt ud heroppe fra. Det næste nummer, som jeg gerne vil spille for jer, er et nummer, som jeg skrev for et par år siden, som handler om at gerne vil være lidt alene og at drømme lidt om det her perfekte gemmested, hvor der ikke er nogen, der kan finde en. Da jeg skrev det her sammen, der tænkte jeg på få sådan et vandfald, og på det andet side, det var det perfekte lille gemmested. Den skulle selvfølgelig hedde Waterfall. Shelter, I can be a choice. I can be the answer.